Det vigtigste for mig, det er jo, at vi kan bruge dem som arbejdsredskab, og der er ingen problemer med dem. Jeg hedder Brian Jensen. Jeg arbejder her ved Kosmos Travl i Hirtshals. Jamen, det starter med, at vi kører ud og henter travlen. Hvis den er i stykker, så kører vi den herover, og så kører vi den ind på værkstedet, og så får vi den repareret. Og så bliver den kørt ud igen og lagt på kajen, og så kan skibet tage den igen, når nu de er klar til det. Jamen, den nye bil her gør det bedre for os ved, at den har fået de højere sider, og den har fire aksler, den drejer på nogle flere aksler. Kranen er blevet lidt større og har et ekstra udskud. Møllen er blevet bredere. Fordi travlen er blevet større, så skal vi også have større bil, og det har vi fået her, og den er noget bedre end den gamle. Ny teknologi gør det nemmere. Der er jo automatgear i den, kontra den helt gamle, som var med gearstang. Jamen, det er jo meget nemmere. Det er jo meget nemmere. Altså, du skal ikke sidde og skifte gear og alt det her. Vi kører jo, det meste af tiden kører vi jo bare her på havnen. Så er det jo nemt, at der kun er automatgear i den. Om det betyder noget, det ved jeg ikke rigtigt, men det er bare nemmere. Altså, vi har jo serviceaftale på bilen, fordi vi kan jo ikke undvære den, så den er altid i orden, så vi har ikke tid til, at den brækker ned jo. Fordi den kan jo ringe nogen nu, om vi kan hente travlen. Så skal den jo kan køre. Den skal bare løbe, når jeg skal bruge den. Sådan er det bare.